Ja, mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til Cirkus Mott, verdens mindste teater med verdens største artister. Det var sådan, at for 4 timer siden, der stod mig og min makker Kenny uden artister. Alle vores artister er blevet forkendte, så derfor var de smuttet fra os. Så vi var faktisk i problem. Men ud af den blå luft kom der 12 fantastiske artister, som har hjulpet os med at lave en rigtig, rigtig god cirkusforestilling. Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til Cirkus Mott. Hermed er Cirkus Mott åbnet, og vi går fluks i gang. Harpolinen. Vi går fluks i gang med det første nummer, som er Line danser ene, mine damer og herrer. Musikante! I Cirkus Mott har vi også en masse forskellige dyr, så mine damer og herrer, dyrenummeret. Det første, der kommer ind, er dyretæmmeren. Det første dyr, der kommer ind, er en løve. Det næste dyr, der kommer ind, er en elefant. De kan også et specielt tricks, ja. Godt.
Stærke nummer. Ja, nu skal I bare se, mine damer og herrer. Vi har en af verdens tungeste vægte her. Ikke engang en gode ven kan løfte. Prøv en gang at løfte. Prøv en gang at løfte. Så tung er den, mine damer og herrer. Men vi har en, der kan. Jo, vi har. Det har vi, mine damer og herrer. Den stærke pige. En mand. Se nu bare her. Mine damer og herrer, det sidste stærkmandsnummer. Nu, hvad er et cirkus uden tryl og rig, mimeri og klovneri? Damer og herrer, trylleri, mimeri og klovneri. Trylleri som det første. Der skal duftes til blomsten! Damer og herrer, trylleri, mimeri og klovneri! Jeg håber, I sidder godt, for vi har mere i posen, mine damer og herrer. Nu får I det flotte, det smukke, etiske, de ukrainske balanceartister, mine damer og herrer. De kommer her! Balanceartisterne! Skift! Ja. Skift! Ja. Sidste gang. Skift! Ja. Den er god nok, mine damer og herrer. Og nu til finale. Mine damer og herrer, hermed er der ikke flere numre i Cirkus Småt. Vi skal lige have præsenteret de artisterne en gang til. Frem med dem! En lille afskedssang skal I selvfølgelig have.
Og det er meget, meget tilladt at være med i sang. Vi har fødselsdag, og hun nu og jeg i dag. Vi har fødselsdag, og hun nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle stille til. Og hør nu her, hvordan vi stille til. Hey! Vi har fødselsdag, og hun nu og jeg i dag. Vi har fødselsdag, og hun nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle stille vil. Og hør nu her, hvordan vi stille vil. Hey! Vi har fødselsdag, og hun nu og jeg i dag. Vi har fødselsdag, og hun nu i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle skulle vil. Og hør nu her, hvordan vi skulle vil. Det var dejligt. Da jeg sagde, hvem er det? Lad det få lidt tage på, og så lige tage Er I flotte? Ha ha ha.